Danmark har sagt ja til et tættere strategisk samarbejde med Frankrig om atomafskrækkelse. Men hvad betyder det at være dækket af en atomparaply? Det betyder ikke, at der kommer atomvåben på dansk jord. Det betyder heller ikke, at Danmark får kontrol over franske atomvåben. Og det ændrer ikke den danske atompolitik. Danmark har sagt ja til et tættere strategisk samarbejde, der giver adgang til dialog, øvelser, planlægning og en dybere forståelse af den franske nukleare doktrin. Frankrig er interessant, fordi det er den eneste atomvåbenstat i EU, der har fuld kontrol over sit eget arsenal. Og præsident Macron har længe talt om behovet for større europæisk strategisk autonomi. Officielt handler det om truslen fra Rusland. Rusland opruster, producerer mere militært materiel end Europa og ser sig selv i konflikt med NATO. Men der er også en underliggende faktor. Usikkerheden om USA's langsigtede engagement i Europas sikkerhed. NATO består, og USA er stadig ryggraden i den vestlige atomparaply. Men Europa forbereder sig på en fremtid, hvor amerikansk vilje ikke nødvendigvis er givet. Atomafskrækkelse bygger på en brutal, men enkel logik. Under den kolde krig udviklede USA og Sovjetunionen doktrinen om Mutually Assured Destruction, MAD. Hvis du angriber mig med atomvåben, så kan jeg slå igen, og resultatet bliver gensidig udstillelse. Derfor angriber ingen. En atomparaply betyder i teorien, at et angreb på Danmark kan udløse atomar gengældelse. Risikoen er så enorm, at modstanderen afstår. Men her opstår spørgsmålet. Kan atomafskrækkelse stå alene? Atomafskrækkelse virker bedst mod total krig, når konflikten er eksistentiel, og alternativet er total ødelæggelse. Med moderne konflikter starter sjældent sådan. De starter gradvist, begrænset og under tærsklen for total krig. Hvis Rusland for eksempel skulle true Danmark med total udslettelse, er der ikke noget, der afholder fra at bruge atomvåben. A cornered rat bites the cat. Men hvis Rusland for eksempel i stedet presser på for at annektere Bornholm, fordi øen har strategisk betydning og øger kontrollen med Østersøen, så bliver modsvaret mere kompliceret. Er man villig til at risikere gensidig atomar udslettelse for at forsvare eller generobre et område som Bornholm? Svaret viser begrænsningen. Atomvåben afskrækker total krig, men de forhindrer ikke gradvise strategiske eller salami-taktiske handlinger. Konventionel styrke afskrækker den lille krig, atomvåben den store. Danmarks samarbejde med Frankrig er et skridt ind i den europæiske nukleare samtale. Det ændrer ikke dansk atompolitik, men det flytter Danmark fra sidelinjen til bordet, styrker forståelsen og sender et signal om, at Europa tager større ansvar for egen sikkerhed. Men atomafskrækkelse er det yderste værn, ikke den daglige sikkerhed. Hvis Europa vil fremstå troværdigt over for et styrket Rusland, så kræver det mere end atomparaplyer. Det kræver konventionel styrke, industriel kapacitet og politisk vilje.